Hej venner. Det her, det var ikke helt planlagt, men jeg tænkte, at jeg lige så godt kunne inkludere dig i, hvad fanden der foregår i mit liv. Jeg har ikke postet så meget, eller hedder det det? Postet? Uploadet så meget her på YouTube. Jeg tog den beslutning lidt ala nytårsforsæt, og simpelthen lovede mig selv, at jeg i år skulle op på en stand-up scene til noget, der hedder Open Mic, hvor du kan komme helt ny og grøn og debutant og fyre noget materiale af. Og det har jeg tænkt på i rigtig mange år, sådan on and off i mit liv, hvor jeg tænkte, det kunne da være meget fedt at prøve, de siger, jeg er sjov. Men jeg har ikke rigtig ture på grund af alderen, på grund af kønnet, der har været så mange ting i mit liv, som har, og min frygt har bare gjort, at jeg har holdt mig langt væk. Op til nytår, hvor jeg tænkte, nu skal den kraftedeme have en over nakken. Og når jeg så sagde til mig selv her til nytår, at det skal ske i år, så havde jeg ikke regnet med, at det ville ske nu i februar. Det hele er gået ret stærkt, fordi at jeg, efter jeg havde interviewet Anders Matthesen på mit arbejde, jeg har radiovært på Nova, hvis du havde glemt det, han inspirerer mig helt vildt meget. Han er den eneste person her i Danmark, som jeg har så meget respekt for, at jeg rent faktisk er starstruck, når han kommer gående. Jeg er sådan helt... men jeg skrev så til ham efter, at jeg havde mødt ham, og sagde, prøv at høre, jeg har sgu brug for nogle gode råd fra kongen af komik. En håndgribelig bog eller et eller andet fif, noget jeg kan bruge, inden at jeg ligesom begynder på den her, ja, det her kapitel her, som er helt nyt for mig. Jeg er helt på dyb vand og bare bund her. Han skriver så meget, meget lang forklaring og gode råd og alt muligt, jeg ikke havde regnet med. Jeg havde bare tænkt, han havde sagt sådan, når man pøj pøj og vi ses, agtigt. Men vi skriver så frem og tilbage på mail, og jeg spørger så, hvornår ved man egentlig, at man er klar til den her scene her, med ens materiale, som jeg har skrevet og øvet noget mere. Hvornår er man klar til at stille sig op? Så skriver han fandme, vil du ikke lige sende dit materiale på video til mig? Så er sådan der, er det en joke, eller mener du det der? Så stod jeg her i stuen med en, fjernbetjening. Og så øvede jeg mit materiale så meget, jeg kunne huske det. På det tidspunkt, der varede det 7 minutter. Jeg optog mig selv, jeg sendte det til Matthesen. Jeg krydsede fingre for, at han kunne lide det. Og tænkte om, han svarede nok om en uge. Han svarede sådan en time, 2 timer efter. Lang, god mail med ris og ros. Primært ros. Så det, på en eller anden måde, der fik jeg bekræftet, at okay, det her, som jeg har skrevet nu, det er det mindste godt nok til, at jeg kan stille mig op på en scene og ikke falde helt igennem. Og så tog det fart. Så tog det fart derfra. Så har jeg set en masse open mics, været ude selv og kigge, og fået en masse inspiration fra folk. Og, fordi humor er jo individuelt. Det er så subjektivt. Altså, hvis der er nogen, der ikke synes, du er sjov, så betyder det måske ikke, at det er dig, der ikke er sjov. Det er måske bare dem, der ikke... Altså, så er det bare ikke et match. Ikke? Det kan også være en dårlig undskyldning. Men det er også lidt det, at jeg prøvede at sige til mig selv som et plaster på såret, at når man, hvis det nu er, at jeg står der, og folk ikke griner, jamen, så er det jo ikke, fordi jeg er helt altså, dum i hovedet, så er det måske bare fordi, at vi ikke lige har samme humor. Og med det in mind, så skrev jeg inde på, der er sådan en Facebook-side, hvor alle komikere hører til, hvor man kan melde sig, altså man kan like for spot, hedder det. Så har du et spot, det er 5 minutter, så kan du prøve dit materiale af. Der er rigtig mange, der liker, der er ikke så mange spots, så jeg tænkte, shit mand, det bliver ret svært det her. Der er jo i forvejen ikke så mange kvinder i branchen, så det inviterer jo lidt til flere. Og det er jo også en af grunde til, at jeg tænker, det kunne godt noget det her, det kunne godt være en ting. For der er ikke så mange kvinder derude mere. Eller mere, det har der sgu egentlig aldrig rigtig været sådan. Det har altid været en mandsdomineret branche, fordi jeg tror, at mænd, de er vokset op med sådan, ha, de kan godt lide, du ved, ikke? Og hvor vi piger, vi sådan, kultur og historikken siger, at vi sådan, vi er de fine, vi er de søde, vi er de pæne piger, ikke? Vi stiller ikke op på det scene og skæver os åndssvagt. Hvor kom jeg fra? Nå, men jeg liker så et spot, og det gør 65 andre mennesker også. Og jeg tænker, nå, men det er jo helt umuligt det her. Men så kommer jeg i tanke om, at jeg var til en open mic, hvor Heino Hansen var vært, og vi har været tidligere kollegaer på The Voice. Så jeg skrev til ham, hej Heino, kan du lige hjælpe mig? Undskyld. Wow. Og
Så skrev han så til Morten Wigman, som er vært på det her open mic i morgen. Og jeg havde jo liket det her spot her, og han skrev så til mig: "Hej Simone, jeg er i gang med at sætte line-up nu. Du er med i opløbet." Der var jeg helt op at køre, jeg lover jer. Jeg var så nervøs og så glad og så skrækslagen. Og der var så mange følelser i et, og jeg sådan, hvem er jeg? Jeg ved det ikke. Og jeg venter i 2 dage på at få at vide, om jeg er en af dem, der skal op på scenen og fyre det her af. Og det blev mig. Så nu skal jeg op sammen med, Martin Nørgaard, som er, alle ved, hvem det er. Mark Lefebvre også. Og Natasha Brock, som også er en af de få kvinder, som ligesom har den. Og så andre, som jeg også ligesom, synes, jeg har set lidt før. Og så er der mig, debutant. og det er i morgen. Og når jeg siger morgen, nu ser du det her på et andet tidspunkt. Det er så mandag, ikke? Det er søndag her, og den her dag i dag har været så lang. Altså, jeg lover dig, jeg har prøvet at distrahere mig selv med alt muligt for ikke at skide grøn gris. Jeg har været så nervøs som aldrig før, fordi det er helt nyt. Det er så grænseoverskridende. Det der med at se sin frygt i øjnene og sige, det der, det tør jeg ikke. Nå, men så gør jeg det sgu. Og nu er det i morgen, og jeg... Hold kæft, mand, der er ikke det, jeg ikke har lavet i dag, mand. Trænet, vasket op, tørret støv af, støvsuge, vasket tøj, lavet lasagne. Altså, jeg har været så produktiv for ligesom at få tankerne væk fra det her, der skal ske i morgen. Og jeg har selvfølgelig også øvet en masse. Og så er der nogle gange, hvor jeg glemmer mine ting, mit materiale. Så er sådan, fuck, nu skal jeg stå foran et publikum i morgen, hvis jeg ikke kan huske det her. Hvordan skal jeg så kunne huske det i morgen? Ja, så hvorom alting er... Jeg er sprunget ud i en ny branche. Jeg aner ikke, om det her det er noget for mig. Jeg ved ikke, om det er noget, som jeg bliver ved med. Jeg har bare brug for at afprøve det. Og det bliver en succes, uanset om det er fucking... Ej, undskyld, jeg banner. Det bliver en succes, uanset om jeg falder igennem eller ej. Bare det, jeg stiller mig op på scenen og griber mikrofonen og siger, hvad så, røvhuller? Så er det en succes. Fordi jeg aldrig har ture før nu, og jeg har sgu lavet meget i branchen. Jeg har lavet så mange ting. Jeg kan stå på et stadion i Aarhus for en 4.000 børn og sige, hvad så? Uden at jeg har den mindste nervøsitet i mig. Men det her i morgen, det er så intimt og så vigtigt, og der er hvad, maks 50 mennesker eller sådan noget, som skal dømme mig og sidde, nå, nu skal vi rigtig se, om hun er morsom. Og det er op ad bakke. Men for ikke at gøre en... Hold da op, en lang video nu allerede. Ja, jeg har ikke noget med at gå op på. Jeg er rød i hovedet, og jeg er så træt. Jeg har ikke sovet ordentligt i 4 dage, siden jeg fik at vide, at jeg skulle op, mand. Så det er jo bare det. Og med alt det her sagt, så håber jeg også, at det kan inspirere dig til at prøve noget af, som du går og tænker over inde i. Sådan en lille stemme, der, en lille drøm inde i, som siger, ej, jeg kunne godt tænke mig at bage, eller et eller andet. Så gør det. Prøv det af, og så se, om det er noget for dig. Altså, vi dør jo ikke af det, ikke? Det gør vi ikke. Altså, og vi har heller ikke noget at miste på en eller anden måde. Jeg har lidt min stolthed, men det er den, jeg skal arbejde med. Bare sige, fuck det. Undskyld, jeg bander igen. Bare at gøre det alligevel, og så... Ja, so be it. Så spring ud i det. Lad være med at lytte til din frygt. Vi lever kun én gang. Giv den gas. Hej. Jeg fik ikke trykket stop.